Det er spændende at arbejde med patenter, da man får mulighed for at få indblik i de nyeste teknologier, som om 5 år måske kan være banebrydende og det hotteste på markedet. Jeg hedder Esben Bragason, er patentrådgiver hos Plommer Vingtoft. Jeg har en baggrund som ingeniør inden for life science. Selvom jeg har en speciale inden for life science, rådgiver jeg kunder alt inden fra mekaniske anordninger til robotteknologi og softwareløsninger. Derudover har jeg også interesse for kommercialisering af tekniske opfindelser. Her rådgiver jeg blandt andet kunder i, hvordan man identificerer et behov i et marked, eller hvordan man får sit produkt på markedet. Mine kunder er alt fra nyetablerede startups til internationale virksomheder. Derudover rådgiver jeg også offentlige organisationer, såsom universiteter og forskningsenheder. Vi i Plommer & Vingtoft tilbyder vores kunder at overvåge specifikke teknologiområder og kendte konkurrenter. Vi har samarbejdet med Hydrosafe over nogle år, da de ønskede vores rådgivning til opstart af deres virksomhed. Baseret på deres ønsker tilbyder vi, hvad vi i PV kalder IP Pitstop, hvor vi blandt andet laver en preliminær kommerciel vurdering, kigger på deres fremtidige konkurrenter og deres produkter. Hydrosafe havde endnu ikke offentliggjort deres idé, så vi anbefalede dem at få skrevet en patentansøgning, så de bedst muligt kunne beskytte deres fremtidige markedsgrundlag. Nogle har den opfattelse, at man har et patent, når man indleverer sin patentansøgning, men man får det først i det øjeblik, myndigheden meddeler det. Det er værdifuldt at beskytte ens opfindelse for at forhindre andre i at udnytte ens opfindelse. Derudover kan det skabe stor værdi at beskytte ens opfindelse for at tiltrække investorer. Et patent er ikke altid nok i sig selv, men der findes ikke et svar, der passer til alle virksomheder. Vi anbefaler altid vores kunder at udvikle en IPR-strategi for at tage hånd om nye opfindelser,